her gang har vi taget en helt speciel bil ind. Det er den nye Tesla, og det er Model X. Og grunden til, at vi har taget den ind, det er, fordi vi vil prøve at lave noget lidt sjovt. Det er den første elbil, hvor man rent faktisk kan få lov at trække noget. Den må trække 2,2 ton, hvilket er ganske meget. Og det burde også kunne gøre det, fordi det er op til 700 hestekræfter og firehjulstræk, så det burde kunne gøre den slags. For at lave den her test rigtigt, så har vi taget nogle campingvognsfolk ind, nogle inkarnerede campister, som er vant til at køre med campingvogn. Og dem skal vi have ud og prøve at køre den her Tesla, for at se, om den her campingvogn trækker fra Tesla, den rent faktisk virker. Med en campingvogn, der vil den kunne køre ud på motorvejen. Hvis man kører de her 80 km/t, som man må med en campingvogn op til 100 nogle steder, der vil man kunne køre ganske fornuftige afstande med det batteri, der ligger i de store modeller, op til en 300 km på motorvejen. Så der var 13. Ja. Og det er egentlig også nok. Det er 3 timers kørsel. Der skal vi have pause alligevel. Og sådan en Tesla som den her på quickcharge-standerne rundt omkring, vil kunne lade 80% op på under en halv time. Og så er man klar til at køre videre. Og med firehjulstræk, så burde den også kunne trække campingvognen. Og den burde kunne gøre det rigtig godt. Men vi skal prøve at finde ud af, fordi en af de store problemer med moderne biler i dag, der er de rent faktisk mangler motorbremse, fordi det er turbobiler. De mangler motorbremse, så når det går nedad, så accelererer de vanvittigt. Den her, den har en super god motorbremse. Det tror jeg på, at de her campingfolk vil blive rigtig glade for, at den her bil, den så kan køre ned ad bakke, uden at den bare accelererer og accelererer. Det er 2 herrer, vores 2 campingkribenter, som skal ud og prøve at køre den her bil, for at finde ud af, om det her det er en værdig campingtrækker. Når den skal nedad for at køre det. Ikke? Nej, det skal man ikke. Hvad tror I, man skal? Nedad, det er drive. Ja. Nå, har du fået den på bremsen? Nej. Nå, det skal man. Okay. Sådan. Det var det. Ja. Okay. Jeg sidder sådan set med skulderen lidt højt. Det skal man lige vende sig til. Der er ikke meget plads her, vil jeg bare lige sige. Hold kæft, men det skal man... Den holder. Ja, se, nu gør jeg sgu. Så kommer den der venstre fod af. Og jeg blander sig. Der er jo ikke meget lyd i sådan en. Det er dejligt. Ja, det er sgu. Man kan så ikke mærke, den er på, men overhovedet ikke. Nej. Min far, ja. Den kan vi lave om på. Se, fra 42 til 63 på. Det kunne man godt blive afhængig af det her. Det kunne man godt nok. Og køre 85, du mærker heller ikke hastigheden i den. Altså ikke én ting er, at du ikke kan mærke rent motorkraftmæssigt, men den suger jo hastigheden fantastisk. Du føler ikke, du kører hurtigt, vel? Jeg må lov lige at køre det. Hold da kæft, jeg kører alt for stærkt her. Det kommer man nemt til. Ja. Det er jo, hvor mange heste er det, du siger? 700. Jamen det er ikke samme mål som... Fuldstændig. 1,36 hestekræfter er 1 kW. Okay. Så det er det samme, man gør deroppe. 700 hestekræfter. Ja, meget mere. Der er også meget mere moment. Prøv at se, nu er der en kampvogn bagpå. Hvor meget vejer den nu? Et ton? Ja, godt og vel. 1200. 1200, ja. Og vi er 5 mennesker i bilen, ikke også? Ja, det er så kun, det går ned ad bakken. Jo, men stadigvæk. Har vi vogn med stadigvæk? Ja, den er på. Jeg holder øje. Men det er jo helt vanvittige kræfter, ikke? 700. Ja. Nu er jeg jo spændt på, hvordan... Jeg holder selvfølgelig bare foden. Der er jo brake assistant på. Ja. Den render ikke tilbage. Nej, og den vil også godt op af. Ja. Så kører I den her vej til venstre her. Okay. Og grunden til, at vi går ned den her, det er, at den er stejl. Ja. Og så flytter jeg foden fra speederen. Det er bare foden, jeg flytter fra speederen. Hvis du bliver ved, vil den så, hvad fanden vil den gøre? Jamen, så går den bare helt ned i skridttempo, har jeg sat den til. Det kan man selv justere, hvad man vil gøre. Det gør den selv, det her. Det er ren motorbremse. Det er simpelthen imponerende. Det er imponerende. Det er en fantastisk fornemmelse, som motoren bremser ned. Jeg har ikke rørt bremsen. Når jeg så i en tysk kø, hvor tingene de snegler sig afsted, den kan køre helt ned, den kan køre 1 kilometer. Det kan den gøre fuldstændig, ja. Det er jo fordi, den er ligeglad med, at den har den der bagpå. Fuldstændig. Den bremser helt vildt til far. Jeg rører ikke den bremse. Det er simpelthen ren elmotor, det der. Jeg var oppe og køre, jeg ved ikke hvad, 80 eller sådan noget der, og så på 7500 meter, så bremser den ned til, at jeg kan tage svinget. Ja. Altså, det er utroligt enkelt at køre den her. Jamen altså, det er det. Alting det styres med én fod. Der er jo ikke noget med, at man skal sidde og
cykler rundt med fødderne på den ene pedal og den anden kobling og så videre. Bremsen, den bruger jeg stort set ikke. Altså nu hernede, der bliver jeg snydt, fordi så tænker jeg, at jeg skal jo bremse, som jeg plejer at gøre. Men ja, i princippet, det gjorde jeg jo også engang. Jeg blokerede også lige, ja. Og så de bremser, der sidder heri. Nu har jeg også kigget lidt på dem. De er jo pænt malet inde bag ved aluminium. Og det er altså også et eller andet, de er ekstremt kontante. De er store, ja. Hvis du bare sætter mig her beskiltet. For satan da! Ej, mand. Ikke koble ud af bremsen. Det er da jo skrækkeligt. Ja. Det har vi på film, det der. Jeg er ikke så god til at lære, som du er. Det kommer hurtigt. Jeg skal bremser jo nu. Den kan godt bremse. Ja, det skal jeg sgu da have lov for. Hold da kæft. Den motorbremse lader den tilbage. Den kører strøm ind på batteri, ja. Du kan se, der er grønt hernede. Det er fordi, at den har lige lavet en hel masse op på batteriet. Ja. Det er imponerende. Ikke også? Prøv at tænke på, hvor dejligt den vil køre ned i hjælperen. Ja da. Med campingvognen også. Så pokker det. Ja, altså, det her, jeg ved ikke, om der er 10% stigning her eller sådan noget. Det er den ligeglad med fuldstændig. Den er fuldstændig ligeglad med, om den skal trille, eller om den skal trække, eller om den synes, vi skal have lidt fart på det. Den gør det bare. Ja, det gør den. Intet. Nej, hvor den kører. Hold da kæft, det er helt vildt. Har man nogen som helst fornemmelse af holdbarheden af det her, Tommy? Ja, det har man. Der er langt bedre holdbarhed på elbiler, og de er jo servicefri. Ja. De er fuldstændig servicefri. Du skal jo ikke ned og have skiftet tandrem, eller skiftet olie, eller noget. Den der batteri, det kan mere, så koster det jo 100.000 eller det gør det. Og det ligger som en stor firkant under bunden på den her, men der er 10 års garantier på batterierne. Er der det? Ja. Det vil sige, at den kan i realiteten køre, hvis man holder rusten af den og sådan nogle ting. Evigt. For evigt? Ja. Det eneste, du skal lave der service på den her, det er bremser og hjul og den slags ting. Ja, det er klart. Og dæk og så videre. Ja. Okay, så går vi lige ud og filmer lidt. Godt. Ja, det er 3 lige håndvarme. Sådan, ja. Så siger han, træk lige håndvarme. Hvor gør du det? Jeg trykkede bare lidt hårdt. Prøv bare at sætte den i P. Det gør du ved at trykke på den arm der. Nå. Så er den i P. Så tager den selv. Der var den. Og så larmer det ikke, når man åbner dørene. Nej, okay. Træk lige håndvarme. Ja, det. Man vil nok lige skulle sidde en time tid med. Det skal man altså. Det skal du. Vil det sige, at nu skulle vi kunne køre igen? Ja, du kører bare igen. Nu ved jeg ikke, hvorfor den siger et eller andet, men... Jamen, det er fordi, den så den bil. Nå! Okay. Ja, selvfølgelig. Det er den, din kone normalt vil have givet. Jeg tænkte sådan, hvor bred den må være, fordi sådan overfor, kan du se siderne af campingvognen? Ja, jeg kan. Ja. Så det vil sige, at man har jo egentlig ikke brug for det. Du har ikke brug for spejlene? Nej. Det har du ikke her. Ej, 2,5, og så skulle du nok have spejlene på, men her behøver man ikke have spejlene på. Jeg skal simpelthen lige prøve at bakke med den og se, hvad der egentlig sker. Åh ja, selvfølgelig. Så, hvad gør jeg? Jeg gør. Den skal nok opad, så ja. Så tænder bakkameraet automatisk. Kan jeg se? Ja, det kan jeg sgu, ja. Ja, det kan så. Skal jeg lige se dem, ja. Det kan lade sig gøre. Ja, det kan så. Jeg tror, det går lige så fint, ikke? Det går da super. Sådan. Og så er det, vi gør. Drive. Sådan. Det var godt nok nemt. Det var ikke noget problem i. Det var godt nok nemt. Du skældte ud før over, det gik ned, og nu holder vi så stille. Nu skal jeg prøve. Vi bare køre. Det tog ikke lang tid. Min campingvogn, det er blevet til en 25 af. Det har du ret i. Du skal hjem og have korrigeret prisen. Du skal sætte prisen op. Det var bare trukket langt. Det er blevet større. Elstikket. Altså, fuldstændig rigtigt. Altså, når vi nu taler camping, så er elstikket bag i sidder særdeles upraktisk. At man skal helt ned og enten sidde på knæ eller ligge ned på jorden for at få elstikket sat i. Det er særdeles upraktisk. Men som køremaskine har jeg ikke fundet noget som helst. Jeg kunne have ønsket mig anderledes, må jeg tilstå.
Men elstikket er upraktisk for camping. Men man kunne leve med det. Ja, hvis det var det, hvis det var det, man skulle for at få fat i bilen, Ole, så ville jeg give dig fuldstændig ret, så ville jeg også leve med det. Men den er så heller ikke gratis. Det eneste negative, man kan sige om elbiler, det er rækkevidden, og så det, at det tager jo længere tid at lade et batteri op, end det tager at tanke sin bil op. Rækkevidden er jo enhver elbils akilleshæl. Med en campingvogn bagpå her, så siger de jo omkring 300, mellem 300 og 400 kilometer. Det er selvfølgelig et negativt ting. Dog er den jo hurtigere opladet på en halv time til 3 kvarter, så kan man få, tror jeg det er 80% af kraften tilbage. Det skal man jo selvfølgelig bare tilrettelægge sin tur efter, hvis man kører langt. At det kommer til at passe, at man lige tager en pause på en halv time, 3 kvarter. Det anbefales jo at være sundt at gøre det. Hvis man har kørt 2-3 timer, så tage en lang pause. Så det er man jo så tvunget til, når man har en elbil. Så det kunne man godt leve med, men til hverdag vil man da hellere have, at man kunne køre 500 km. Det vil man da. Men det er jo her, det er egentlig også, at lidt skal der campingvognen supplerer jo det der, fordi det er jo også rart at tænke, man kan lade sin bil op, mens man går ind og tager en frokost. Det kunne man gøre, det er rigtigt, og det er jo en fordel, når man har campingvognen. Ja. Så kan du lige gå ind og smøre din mad, den ligger jo i køleskabet. Og dem, der bare kører i Tesla, de skal jo sidde og beskæftige sig inde i bilen i den halve time. Det er rigtigt, det skal de. Eller gå ind og så har man sit hus med. Du har huset med, når du har en campingvogn. Det er jo ret i, Ole. Så man kunne godt få den halve time, 3 kvarter sagtens til at gå. Og du kan lægge dig på din seng, lige slappe helt af og tage en morfar, ikke? Ja. Men de ladestationer, jeg har set til elbiler, der vil du have problemer med at komme til med en campingvogn. Ja, det er jeg nemlig også tænkt på. Ja, de fleste kan du køre til med en bil, ikke? Men når du har en campingvogn med, så skal du jo altså bruge lidt mere plads jo. Og så vil campingvognen der holde i vejen. Ja, så det kan godt være, at man ikke sådan har tænkt meget på camping i forbindelse med elbiler. Og jeg tror sådan worldwide, så er det ikke det, man har satset på. Det er ikke campingfolket, man har satset på. Men er det ikke rigtigt? Det er edderbane med en fornøjelse at køre med den her. Ja, helt vildt. Det er... Jeg glæder mig på ingen måde til at komme tilbage til Renault. Det gør jeg godt nok ikke. Hvis jeg nu lige kører ned for at male Renaulten rød, så kan I sgu aflevere den i stedet. Nej, det er der sgu ikke nogen, der opdager. Der var ikke nogen, der vil opdage det, nej. Det er først, når de skal lade på den, men vi monterer bare et stik på den. Ja. Nu har de jo så kørt Teslaen med campingvogn bagefter, og de var egentlig begge to meget imponeret. Det eneste, de var lidt trætte af, det var, at det var svært at komme til strømstikket, men det kunne man måske gøre noget ved. De var meget imponeret. Der er bare et problem. Når først vi får campingvognen efter, selvom den er opgivet til 465 km i rækkevidde den her, så går den altså ikke mere end allerhøjst 200 km på en opladning med en campingvogn efter. Og jeg har selv kørt i den, også uden campingvogn. Og de her opgivelser på elbilerne, det er altså ren volapyk. Når man går ind og opgiver sådan her til 460 km, og selv når jeg kører pænt, så kommer jeg ikke meget over 300 km på den her årstid. Det vil sige, hvor det er lidt koldt. Opgivet til 460 og kan køre 300, det er altså for lidt. Og træder man lidt på speederen, så hedder det 200 km. Det er simpelthen for lidt. Det er stadigvæk en begrænsning i ens frihed. Man kan få en Tesla i dag, ikke den her. Den kan ikke trække noget. Det er den anden, det er Model S'eren. Der kan man få en, der har en rækkevidde på 613 km. Jeg vil sige reelt, der kan den måske køre 350-400, hvis man kører rigtig pænt. Så det er stadigvæk batteriets kapacitet og rækkevidden, der stiller den helt store begrænsning med elbilerne i dag. Trist, for det er en rigtig lækker bil.